Venstre. Og æble. Og æble. Økonomien i Danmark er lidt ligesom en elevator. Den går op og ned. Hos Venstre er det vigtigt for os, at økonomien ikke går nedad, ligesom den her trappe. Venstre vinder valg og æble. Hos Venstre står vi for frihed til at investere i, hvad man har lyst til. Økonomi er en vigtig del af Venstres politik. Ligesom dette æble repræsenterer frihed, repræsenterer Venstre. Venstre vinder valg og æble. I fremtiden skal skatten sænkes i Danmark, så man får lyst til at arbejde, og vi bliver mere af land. Venstre vinder valg og æble. Hos Venstre er det okay, der er indvandrere i Danmark. Så længe de vil integreres. Venstre vinder valg Og æble.